Hej alle sammen, Nidris fra Copenhagen Flames her. I denne video gennemgår jeg noget McCree gameplay som defender på første point i Hollywood. Her vil jeg så forklare mine tanker om kampen, set mine fejl og hvad jeg kunne gøre bedre, og generelt bare komme ind på hvorfor Widow ultimate af. Og jeg vil så bare punish McCree, fordi han står alt for langt fremme, og det er bare et nemt picker. Og det samme gør jeg med deres Widow her, og prøver så altså at få gjort det med deres Genji. Jeg kommer til at lave en lille fejl her og sætter mig faktisk fast, men jeg bliver så mirakuløst reddet af sejr. Men det var en rimelig dårlig position, jeg satte mig selv i der. Okay, her er det så, jeg bruger mit McCree ult for at få et sikret kill på enemy McCree. Da jeg så om bruge sit roll lige før, så jeg ved at det er at han ikke kan nå undslip. Og altså, nogen vil måske se det her som et wasted ultimate, men i solo queue så bruger jeg McCrees ultimate sådan lidt løst, da jeg mener at det ikke er et af de bedste ultimates lige nu. Og det er som sådan set heller ikke det, som der man picker McCree for. Men anyway, jeg brugte det her bare for at være sikker på at han ville dø, fordi der er en chance for at der er misset mit skud, og han løber om her, og at han så vil stå om bag os og bare være en threat, altså i bagved os, så det er bedre bare at få et sikret kill her efter min mening. Og så kan jeg også lige komme ind på faktisk altså sådan, man skal tænke på sådan et pick der, ikke også? Altså det sørger så for at enemies, de skal vente i 30 sekunder på at da han respawner, han kommer op og alle er regrouped til at der de kan pushe ind, for de kan ikke pushe ind som 5, ikke også? Altså fordi at så er det næsten sikkert at der de taber fighten. Så altid, altså man skal virkelig værdsætte sådan nogle picks der. Altså det er virkelig det som der man vinder på i solo queue. Her er altså Widow på til venstre for mig. Og jeg ville bare gå ud og pikke hende op. Man kan se hvad der sker, når de ikke venter på McCree. Se, han var slet ikke nået frem endnu. Og så endte det bare ud i at de bliver bare taget en efter en. Okay. Jeg kan lige gå tilbage. Han hopper ind her, Genji. Okay. I den her situation, og i lige det her øjeblik, så sætter jeg fuld fokus på Genji, hvor det er at han kigger hen så jeg ved hvor det er han dash til. Og det gør jeg fordi at den her teamkomp som der vi har, så er det kun mig eller Reinhardt med sit ult, der kan tage sig af ham. Så jeg skal helst få ramt min flashbang for at få dræbt ham, hvilket så hvad jeg gør klar til her. Så altså så det ved at jeg ved hvor der er en dash hen til, så har jeg nemmere ved at ramme flashbang. Det er måske lidt umiddelbart, men ja. For lige miste en skud på Lucio der. Jeg får også en McCree. Altså ja, nu er det sådan at nu er en mis rimelig tiltet, og nu handler det bare for os om ikke at lave en eller anden gigantisk fejl. Det var også der, hvor det var, at det var faktisk lidt en fejl, ikke? Også det der med, at vi går ud så uden respekt for deres Widowmaker, så er det, at vores maker også bliver picked up, og det kunne lige så godt have været mig. Det der med hele tiden bare, altså lige meget hvor vundet spillet ser ud, ikke? Så er det bare at sørge for hele tiden at have disciplin. Og indtil ellers bare sørge for at ikke stille sig en dårlig position.
Ja, det var så den match. Jeg håber, I kan bruge noget af det her, som der er, jeg snakker om i videoen. Men ja, det var alt for denne gang. Og igen, jeg er Nidris fra Copenhagen Flames. Tak fordi I så med, og fortsat god dag til jer alle sammen.